Det er afværgedelingen. Måske er det overstået. Det tror jeg ikke. Herr løjtnant. Vi nåede kun lige at komme i stilling, da de ankom. Vi standsede et par af deres panservogne med 20 mm. Fik også en god håndfuld fodfolk, men presset blev for stort. Hvor stor er styrken? Jeg vil anslå 1 eller 2 motoriserede kompagnier. Assisteret af panservogne, herr løjtnant. Nu trækker vi nordpå. Prøv at vinde noget tid, så vi kan lave en ordentlig stilling. Ordren lyder på at holde Lundtofte Bjerg. Lundtofte Bjerg er faldet, herr løjtnant. Og dermed også ordren. Men så må vi tage opstilling her. Terrænet hernede, det er alt for åbent. Jeg foreslår, I kommer med os. Vi kan ramme dem langt hårdere, hvis vi holder os sammen. Vi har ordre til at holde Lundtofte Bjerg og holde dem i skak der. Indtil Haderslev og Sønderborg, de kommer. De har ikke set, hvad der kommer. Det har jeg. De kan gøre, hvad de vil have, sergeant. Jeg grædebøjer ikke min ordre. Det handler ikke om. Der er ikke tid til det her. Sand. De er nødt til at tale med ham. Jeg er enig med ham. Pas på jer selv, af sekund, løjtnant. Afværgedeling, vi fortsætter! Hvad foregår der? Sergeant Klostergaard! Javel! Rekylgeværen er vores bedste chance mod deres panser. Vi kunne splitte delingen i 3. Fange dem i krydsild. Hvor lang tid vi kan regne med forstærkninger? Mindst 20 minutter. Godt. Sand. Du tager første gruppe med ned i trælinjen. Jeg tager anden gruppe med ned i grøften. Klostergaard, du tager tredje gruppe med op på højen. Rekylkaverne, de afventer mit signal for ildåbning. Og karabinerne, de skyder først, når infanteriet de er inden for rækkevidde. Spar på ammunitionen. Forstået? Jeg vil. Vel? Iværksæt. Første gruppe med mig! Anden gruppe afventer løjtnant! Tredje gruppe efter mig! Anden gruppe! To går i stilling ved træet der! 212 assisterede kylgevær i gruppen cyklerne! Jeg ser 50 meter den vej! Vi går i stilling her! 225!